Er du interesseret i at vide mere om, hvordan den offentlige sektor passer ind i samfundsøkonomien, og hvorfor nogle opgaver helt naturligt udføres bedst i den offentlige sektor? Vil du gerne vide, hvorfor vi økonomer er så glade for afgifter, og så træt af almindelig regulering, for eksempel når det kommer til forurening med klimagasser? Vil du gerne kende mere til de økonomiske styringsredskaber i den offentlige sektor, og føle dig på lidt mere sikker grund, når økonomiske problemstillinger diskuteres? Er du også interesseret i, hvad algoritmernes indtog som styrings- og beslutningsstøtteredskab i det offentlige kan have af konsekvenser? Så kan det være, at faget i den offentlige sektors økonomi er noget for dig. I faget kommer vi rundt om mange forskellige aspekter af den offentlige sektors økonomi. Vi skal tale om, hvordan den offentlige sektors udgifter er skruet sammen, og hvordan udgifterne finansieres via skatte- og afgiftssystemet. Vi skal også tale om, hvilke dynamiske effekter udgifter og indtægter kan have, når vi for eksempel finansierer udgifterne ved at opkræve skatter på arbejdsindkomst, eller når vi stiller børnepasning til rådighed i daginstitutionerne. Du kommer til at høre en hel del om den offentlige sektors rolle som afhjælper af såkaldte markedsfejl, som opstår, når det private marked ikke fungerer ordentligt, eller når vi ønsker at regulere markedet af andre årsager. Vi kommer også ind på, hvilke økonomiske værktøjer det offentlige kan benytte sig af til at regulere markedet, for eksempel på miljø- og klimaområdet. Hvert år tager vi et særligt område inden for det offentlige op. Det kunne for eksempel være uddannelsessystemet, sundhedssektoren eller reguleringen af arbejdsmarkedet. Vi slutter semesteret med at diskutere forskellige praktiske værktøjer. Evalueringsmetoder, cost-benefit-analyser, brugen af algoritmer som styrings- og beslutningsstøtteredskaber osv. Det er mig, der underviser i faget, men jeg vil i vid udstrækning invitere gæster, topøkonomer og andre forskere, som arbejder aktivt inden for de her områder, til at spejse undervisningen op. I faget lærer du således at forstå, hvordan den offentlige sektor er vigtig, og hvilken rolle den spiller i samfundsøkonomien. Du vil kunne tale med om økonomiske problemstillinger, som omhandler den offentlige sektor, og du vil blive klogere på, hvordan hele den offentlige sektor passer ind i det samlede økonomiske system. Hensigten med det hele er, at du bliver bedre i stand til at navigere i dit daglige arbejde, forstå de økonomiske begrænsninger og muligheder, du står i med som leder i det offentlige.